Hvad er der med os og eventyr? Jeg sidder her og kigger på træerne og himlen og tænker på de eventyr og historier, jeg har læst, og synes, at der er noget mærkværdigt mystisk ved det. Altså ved det at læse eventyr. Hvad er der ved dem, der vederkvæger vores sind og berører vores sjæl? Hvad er det ved eventyr, der også virker som en befrielse? Jeg ved, vi ofte læser eventyr for at hygge os og for at have det sjovt, eller for at aktivere vores fantasi, eller ligesom tage med på rejse i et eller andet univers, som nogen har skabt, hvor der er alle mulige væsner og trolddomme og ting, der kan tale, og dyr, der kan nogle overmagiske ting, og mennesker, der har nogle evner, vi ikke plejer at se. Og det er også et billede af en anden verden, der er i eventyr, af mange verdener, der er i eventyr. Så eventyr åbner faktisk for en masse verdener, der er ligesom portet ind i små universer, der gemmer sig ind i vores sind. Hver gang vi har været inde i et eventyr, eller selv har skrevet det, eller fortæller det, eller forestiller os det, så har vi åbnet eller skabt en ny verden, og gav vide, hvor den så gemmer sig henne ind i vores tanker og i vores sind, når vi så er færdige med den. Nogle gange lever vi mere ind i et eventyrunivers end andet. Jeg har det for eksempel sådan med Batman-eventyrene, både som tegnefilm og tegneserier, at for mig er det et levende univers. Så snart jeg er inde i det, så er det som om figurerne er meget levende. For andre er det Ringenes Herre, eller det er Kong Arthur og Camelot, eller det er Henrik og Hobbit, eller det er Prins Valiant, Odin og Thor. Det er meget forskelligt, hvad vi lader os gribe af i eventyrenes verden, og så er det som om, de bliver hængende og bliver levende, og ikke rigtig forsvinder. Så hver gang vi er inde i den, så er den der. Så er vi selv med. Så føler vi bare, at figurerne og kampene og udfordringerne er så reelle, som om, at det var noget, vi var en del af. Det lyder magisk, og det er det sådan set også. Eventyr er for børn, men hvis voksne ellers gav sig selv lov til at være børn i lidt længere tid ad gangen, så vil de opdage, at der er en magisk kraftig eventyr til at løsrive os fra vores måske problematiske liv, plager, udfordringer eller andre ting, der generer os. Og her står min kat og miaver og leder efter en kæreste op på toppen af hegnet. Og nu kommer broren også daskende herhen og miavende. Det er også et eventyr. Jeg ved, om kattene også lever deres egen små eventyr og kan have den fantasi, vi andre har i forhold til at se og mærke nogle andre universer og verdener. Det kan også være, at de gør det i meget større grad, end vi gør, men vi bare ikke ved det. Men altså, eventyr er frihedens port i en verden af mange fængsler og mange pligter og mange forunderlige og også smertelige forhold og vilkår. Derfor er det for mig en forsimpling af vores egen virkelighed, vi går ind i og drager på færd i, når vi læser eventyr. Men samtidig er det også en forestilling om en anden virkelighed, nogle gange bedre virkelighed end den, vi selv oplever. Det er som om vi ønsker, at det, vi fantaserer os til eller læser i et fantasibog, kunne blive til virkelighed og kunne blive vores egen historie. Heltene, der vinder. Englene, der giver os vinger. Dyrene, der støtter os i vores kamp. De onde, der bliver slået tilbage og taber. Men vi ser også i eventyrene, at de grimme udsætter de, vi ser som gode, for en masse gruelige ting og udsætter dem for masser af manipulation og snyd og trælse ting, før at det hele lykkes og bliver lykkeligt, og man slipper for det onde. Så den barnlighed, der ligger gemt i eventyret, er en måde at holde sig fri på. Fri fra at tage verden for alvorlig og alt for seriøs. Det er en måde at holde sig knyttet til ens godhed, til ens fantasi om en bedre tilværelse, og at man ligesom kan trække på skulderen af alle de plager og alle de ulykker, der også kan hænde, mens vi er her i det her liv. Eventyr
er fortryllende, fordi de er skabt af de samme elementer, som vi mennesker også er skabt af. Det er noget med personer og tid og redskaber. Det er noget med at prøve flere gange, indtil det lykkes. Og det er noget med at alliere sig med andre gode kræfter, indtil man ligesom kan overvinde de ondes kræfter eller de dårlige kræfter, der er modsat en selv. Det er som om alt ondt mangler fantasi. Alt grimt mangler evne til at leve i den her fantasifulde verden, og på den måde er eventyr ikke for ondskabsfulde, hårdhjertet og grimme mennesker. De mangler simpelthen evnen til at forestille sig nogle verdener uden for den her grimme, hårde, kyniske, kolde verden, de selv er en del af, og som de også påfører andre, fordi de typisk har magten til det eller evnen til at gøre det. Men for alle os andre, der er eventyret en vej til at forblive i det fortryllende, i drømmen om evigheden, om en vej og en passage til et liv, der er fyldt med overmagiske elementer, hvor jeg kan sidde her og tale til træet og bede blomsten sende mig sin bedste dufte og tale med bierne og fortælle dem hvad, og spørge dem, hvor de har været, eller forklare kattene, hvordan mit eventyr ser ud og høre deres. Hvor jeg kan ride på min kat, eller tage dem med ud for at jage, eller for at stoppe noget ondskabsfuldt, der er ved at hænde. Så eventyrene er en magisk rejse ind i det, der virker umuligt. Men er det virkelig umuligt? Nej, det er det ikke. Tiden viser det også tydeligt for os, med al den der grafik og computerspil, der bliver skabt af kunstige verdener, som unge lever sig ind i fra morgen til aften, og nærmest ligesom Warcraft og andre typer spil, Minecraft og Warcraft, og så mange af de her type spil, der er blevet skabt, hvor det er et fantasifuldt univers, der bliver til virkelighed for dem, der er en del af det. Og de går ind for at blive. De ønsker ikke at vende tilbage til den her verden, til den triste mor og til den kølige far og til de opgaver, der ligger tilbage i skolen eller ud i samfundet eller jern og metal eller hvad det er, man nu er en del af. Kærestesorg og problemer med pengemangel eller hvad det nu er, man døjer med. Man vil gerne ind i den der fortryllende verden, hvor man vinder og taber uden rigtig at vinde og tabe, og hvor man kan starte forfra, og hvor man kan opdage nye verdener og universer, og på denne måde viderekvæge sit sind i en evighed, før evigheden indtræffer. Og således er eventyr slet ikke umulige, men vi har bare ikke kapacitet nok i vores hjernekraft endnu til at skabe dem ved bare tankens kraft. Men det kan vi måske en dag som mennesker, at vi kan forestille os et univers, og det bliver til vores virkelighed. Sådan helt bogstaveligt. At vi kan forestille os et levende træ, og et talende dyr, og en blomst, der afgiver sin dufte og læner sig ind mod os, og så bliver det. Og havfruen, der kommer til os, eller pigen med englevinger, der kommer på en bevinget hest, eller hvad vi nu tænker. Vi har bare ikke kraften til det endnu, fordi eventyr er ikke noget umuligt. De virker som sådan umulige, fordi vi altid ser verden statisk og uforanderlig. Jeg har aldrig hørt det træ foran mig tale, og derfor tror jeg, at det ikke kan lade sig gøre. Men det er to vidt forskellige ting. At jeg aldrig har kunnet røre ved blomsten og bede den dufte til mig, når jeg har lyst til det, eller tale med katten og forklare den mine eventyr, og at den ikke kan tale tilbage til mig og forklare mig sine, bare fordi det ikke sker, betyder ikke, at det ikke kan ske eller kunne ske eller er sket. Vi lever i en verden, der har nogle bestemte rammer og former. Den er styret. Der er nogle spilleregler i den. Der er nogle ting, vi kan bøje og dreje og vende, og andre ting, som vi ikke kan bøje og dreje og vende. Men vi kender det jo. Hvis vi sidder fanget et sted, eller venter i en lufthavn, eller er på vores værelser, hvor vi ikke må gå ud, fordi vi har lavet ulykker eller andet, så går vi ind i vores egen fantasi, og på den måde flyver væk fra stedet og forsvinder fra ulykkens øjeblik. Vi har den evne,
Vi er bare ikke gode til at aktivere den rimelig stærkt og konstant til, at det kan blive en ny virkelighed. Men eventyrene alle sammen, helt fra begyndelsen til nu, er faktisk en kilde til nye verdener, som vi kan skabe, og vi kan gøre fortryllende, alt efter vores egen tankekraft. Vi skal bare lære at bygge. Vi skal lære at bygge vores tilværelse og vores omgivelser på eventyrets kraft og på den konstruktion, vi selv kan med vores tanker og vores indre psyke. Men fordi vi er så fjern fra det, og fordi vi ikke kan koncentrere os nok, jamen, så kan vi bare drømme i 2 sekunder eller 2 minutter, og vi kan skrive et eventyr og leve med det i nogle dage, og når vi er færdige, så er vi tilbage i den virkelige verden, og så ser vi, at det er tørt blik på papir eller noget computerskrift, som vi så printer i en bog. Mere kommer der ikke ud af vores eventyr, andet end en bog, vi vender tilbage til. Jeg husker, da jeg skrev Aureus natbog, at jeg levede så meget ind i den kats hoved og rejse fra flugt til at finde et hjem, at jeg simpelthen forsvandt inde i teksten og i tanken. Men i dag er det bare et minde. Jeg har ikke kunne fastholde den i længere tid, end da jeg skrev den, og når jeg så åbner og genlæser den. Sådan er det med alle de historier, jeg har læst siden barn, og bliver ved med at læse i dag. De tager mig med ind i et andet univers, inde i mit sind, igennem ordene, og lader min omverden simpelthen forsvinde. Så både min seng og min lampe og værelset og rummet og huset og forældrene og samfundet er pist forsvundet, og der er kun mig og figurerne i eventyret om Robin Hood eller Moby Dick eller Huckleberry Finn eller Charles Dickens' fortællinger eller hvem de nu kan være, vi har læst. Vi kan forandre vores tilværelse i de øjeblikke og de timer, vi er inde i eventyret. Det samme går for noveller og for romaner. De tager os væk. Vi flygter. Vi forsvinder. Vi lever mere med figurerne og med karaktererne, end vi lever med virkeligheden. Og så kan vi blive dybt, dybt skuffet, ligesom det er hent med forskellige serier. For eksempel Tolkiens Ringenes Herre, eller den berømte serie om ja, hvad hedder den? Den der serie, der er kørt på 7-8 sæsoner, som også er instrueret eller skrevet af J.R.R. Tolkien, og som er blevet så populær, men skuffende til sidst, fordi alle dem, der blev sure og skuffede og sendte dødstrusler til både skuespillerne og forfatteren, fordi at han lavede slutningerne så underlige eller anderledes, end de gerne ville have det. Det er jo mennesker fra kød og blod, der arbejder ved forskellige steder, og som lever i den her verden, jeg lever i. Men de er blevet så berørt af den her alternative verden og det univers, at de synes, den er mere virkelig og fortjener, at man bliver vred og hisser sig op over. For folk, der ikke har fulgt med i... jeg kan ikke huske navnet på den. Det er ikke Ringenes Herre. Det er... hvad er det nu, den hedder? Jeg skal nok komme i tanker om den. De bliver sure på vegne af den, men altså andre, der ikke har fulgt med i den, synes, det er nogle tosser. Hvad farer de tosser op over, og hvorfor sætter man dødstrusler til et menneske af kød og blod over en slutning på en historie, der egentlig startede med at være fuldstændig fantasi? Og det er de grænser, vi på en mærkværdig måde er ved at rykke på, og rykke ved og forandre, imens vi udlever den. Og jo mere vi giver plads til fantasiens univers, computerspillets jargon og evnen til at skabe ud af grafik og ud af programmer, nogle universer, hvor vi kan forsvinde ind i og interagere med i mange timer, mange dage, mange måneder, jo mere kan det være, vi når dertil, hvor der sker et genbrud. Det vil være en drøm for enhver forsker og enhver psykolog og enhver, der ligesom gerne vil opdage nogle dybder af mennesket, som endnu ligger i det skjulte. Og det kan vi gøre ved at blive ved med at skubbe grænsen i forhold til de her eventyr, og i forhold til computergrafiske spil og tv-serier. Så eventyr
er måske reelle verdener, der har eksisteret, men som vi bare har glemt. Eller verdener, vi skaber og lægger hen, og når de er skabt, så kan de ikke omskabes eller forsvinde igen. De er der. Det er ligesom frøer og bobler, der bliver til. De er der. De kan forandres, de kan skiftes, de kan destrueres, men de er blevet til, de er blevet skabt. Det er som om, de bliver født. Ligesom når man bygger en statue, eller tegner et maleri med mennesker og med dyr og natur, så har man skabt det univers i det, farverne og blandingerne. Og det samme med tegneserier og tegnefilm, og som sagt, grafisk design i computerspil. Så vi rykker ved de grænser, men vi skal nok presse mere på, for at se, hvor meget vi egentlig kan gennemtrænge dem. Jeg ved, vi vil have mange, mange tilfælde af skadede mennesker og ødelagte sinde og psyker. Er det omkostningen værd? Hvis man frivilligt vælger at gå ind i det, så er det. Men hvis man er tvunget i det eller manipuleret i det, og man ikke selv har valgt det, så er det jo ikke pionerarbejde, men netop at kaste slaverne ind foran sig på vejen for at rydde stien til junglen. Og junglen her er al den kraft, der ligger gemt i vores psyke, som vi forsøger at opdage. Ved at bringe nogle ofre i form af nogle hjerneskadede computerspillere, eller folk, der hvis univers er blevet så forandret ind i hovedet, at de ikke kan begå sig i det, vi kalder den normale verden mere. Og det hele starter med eventyr. Starter med evnen til at fantasere sig om noget, der ikke findes. Og det store spørgsmål, filosoferne har dvælet ved, det er, hvorvidt eventyrene egentlig er noget nyt, eller noget, der ligger hengemt i vores tanker. Kendte vi ordene på forhånd? Kendte vi navnene på forhånd? Kendte vi forestillingerne på forhånd, og således genskaber dem nu? Eller er det en helt ny skabelse, vi har været i gang med? Det vil sige, kan jeg forestille mig noget, som ikke er en kombination af noget, der allerede har eksisteret? Kan jeg for eksempel forestille mig et uhyr, eller et rumskib, eller et univers, som ikke på en eller anden måde er en sammenblanding af alt det, jeg i forvejen kender fra mit univers, eller har hørt om, eller læst om, eller forstået gennem at have åbnet øjnene i den her verden? Og jeg kan ikke forestille mig noget, der er uden for min verden overhovedet. Hvis man kigger på, hvad vi har skabt af eventyr og historier og fortællinger, nogle af dem meget kedelige og meget oversimplede, andre komplicerede og spændende og dynamiske. Det samme med computerspil. Nogle er meget simple og kedelige, andre er meget dynamiske og komplicerede og nye figurer, der virker meget originale. Men når vi kigger på de her originale figurer og eventyrligt træk, hvor meget nyt er der egentlig i dem? Der er ikke noget, vi ikke har kendt på forhånd. Alle monstre, drager og helte og deres hjælperedskaber og udseende, det er præget af noget, vi på en eller anden måde har kunne forestille os. Og hvis ikke vi har kunne forestille os det, så har vi ikke haft mulighed for at skabe det. Og vores forestilling er bundet af vores perception, så det vi forestiller os er bare en ny kombination af nogle elementer, vi egentlig kender. Så når jeg skaber en helt, der har et tredje øje, så er det fordi, jeg i forvejen kender til øjnene og ved, at der er en mulighed for at kigge igennem dem. Og når jeg giver det her tredje øje en kraft til at hele, eller til at spy ild, eller til at kaste stråler eller andet, så er det fordi, jeg kender til både ilden og strålen og helsen. Men jeg kombinerer den nu på en ny måde og giver dem en ny farve og en ny funktion. Og sådan kan vi blive ved med at lege og skifte og omdanne og omskabe alt sammen ind i vores hoveder og alt sammen nye virkeligheder. Og det er det også japanerne har gjort med anime-serierne og vesterlændinge har gjort med de utal af tegneserier og tegnefilm, som man har skabt. Nogle med lange arme, andre med korte ben, nogle med overnaturlige kræfter, andre med jordiske redskaber, som vi aldrig har set magen til. Men alt sammen er en og samme kilde, at det alt sammen er noget, der udgår af vores perception, altså noget, vi kender til i forvejen. Der er ikke et eneste monster, der ikke er en kombination af noget, vi aldrig har kunne kombinere på anden måde. Monstret er enten en blanding af en krokodille og en slange og en løve, eller en blanding af en robot og så en gammel dinosaur. Men alt det kender vi jo på en eller anden måde, så før vi har forestillet os det, har vi kendt det.
Det er den ene måde at se eventyr på, at det er bare genskabelse af nogle ting, vi kender til. Vi kender for eksempel til ildens kraft, eller sværds evne til at hugge igennem. Det vi så gør forskelligt, det er, at vi giver den onde en meget større ildkraft. Vi lader den onde kunne kaste ild helt ind til jordens dybde og flække den i to, for eksempel. Eller bare glo på et træ, og så brænde det op i lys lue i løbet af få sekunder. Og så giver vi helten et sværd, der kan hugge sig igennem metal, og hugge sig igennem vand, og hugge sig igennem selv måske himmellegemet. Og på den måde, vi kender himmellegemet, vi kender vandet, vi kender metallet, men så giver vi bare sværdet en overmagisk kraft, som vi normalt ikke ser. Så egentlig er der ikke så meget nyt, andet end at vi genskaber det, vi kender til. Så hvordan skal vi kunne bryde ud via fantasien, hvis vi kun kan forestille os det, vi kender til? Det bliver rejsen, og det bliver den jungle, vi skal ligesom dykke ned i, ind i psyken, for at vi som mennesker kan se, hvor langt vi kan nå. Og det kan vi kun ved at leve mere og mere i fantasiverdenerne, eller at nogen giver sig selv frivilligt til at leve længere og længere tid i en ren fantasiverden, hvor de til sidst får kunstig ilt og får mad gennem venerne og årene via noget optyndet væske eller via piller og vitaminer. Således at vi kan have dem der fanget i den alternative verden så længe, at vi kan mærke, hvad der sker op i sindet og ind i psyken, og om der så kan ske et genbrud. Jeg ved, der er nogle laboratorier forskellige steder, der arbejder på sådan noget, men fordi folk ikke skal måbe og protestere og fare gale op, så holder man det selvfølgelig hemmeligt og spørger, om nogen frivilligt vil deltage. Andre gange kan det være, at man tager straffefanger eller folk, som man mener er indisponible og til at komme af med, eller ikke har værdighed som liv, eller ikke fortjener et liv, og så laver man tests på dem, eller inddrager dem i noget, som rykker ved grænserne. Vi kommer nok til at fejle ufattelig mange gange, men den rejse er nødvendig, hvis vi en dag skal kunne forandre vores tilværelse på egen hånd. Støder det så mod noget guddommeligt, fordi der er mange religiøse mennesker, der vil sige, at det her er jo at tage kraften fra Gud, men nej, jeg ser det slet ikke som noget, der støder mod noget guddommeligt. Nu forudsætter jeg, at den guddommelige verden eksisterer. Jeg vil ikke tale ateismens tanke om, at der ikke eksisterer noget uden for vores fantasi, men jeg vil sige, at den guddommelige verden eksisterer særskilt uden for os, men vi er i kontakt med den via nogle unaturlige kilder, noget vi ikke normalt fornemmer, er en perceptionsmåde. Men vil vores evne til så at skifte vores tilværelse, vil jeg kunne give mine katte evne til noget, de ikke har nu, og lade træet her gøre noget for mig, det ikke plejer at gøre, og lade blomsten her læne sig hen mod mig og dufte? Vil jeg kunne gøre det bare med mine tankers kraft en dag, hvis jeg lærer, hvordan jeg gør? Vil jeg kunne dykke ned i et hul, ligesom Alice i Wonderland, og så forsvinde ind i det i mange dage, bare mens jeg sidder her på min stol, uden så mange redskaber? Kan jeg frigive så meget energi og hjernekraft til at skabe en ny tilværelse for mig selv, hvor jeg også får mad og drikke og lever beskyttet væk fra den her verden? Det er en drøm, men den drøm er langt væk, fordi vi ikke kan. Men hvis vi nu kunne, vil det støde mod den guddommelige orden, at vi tager magten over vores liv på så ekstrem måde? Det synes jeg ikke og mener det ikke, fordi den guddom, der er bag, er jo den alvidende guddom, der egentlig bare har lagt en masse skjult viden om vores alteration og forandring ind i os selv og i vores tilværelse. Vi skal bare opdage det. Det er jo lidt ligesom, at man for 200 år siden ikke kunne helbrede mennesker mod kræft og sukkersyge eller kopper og mæslinger. Og folk kunne ligge og dø af nogle forskellige gifte i naturen. Men i dag kan man holde dem i live, og man kan i dag transplantere hjerter og nye organer. Er det at gribe ind i Guds beslutning? Nej, det er en skjult viden, vi ikke har kendt til, men som har åbenbaret sig for os ved at tage på den rejse. Og nu kan vi noget, vi ikke kunne før, og på den måde er en ny kraft og magt frigivet os til at rykke nærmere en større evne til at gøre nogle ting, vi ikke kunne før.
Så det hele ligger inden for den guddommelige sfære, synes jeg, fordi ellers vil vi ikke have haft mulighed for overhovedet at erkende det og kende til det. For hvis det er sådan, at vi er over for gudverdenerne, at vi ikke må det, vi gør, så betyder det jo, at vi ikke vil få lov til at gøre det, vi gør. Men det er nok holdt skjult for os, man kan spørge sig selv, hvorfor. Og hvorfor det tager os så lang tid at rykke så få skridt, både inden for videnskab og inden for teknologi. Men alligevel, det at vi kan rykke de her skridt, er at rykke nogle skridt nærmere en større evne til at administrere nogle ting. Men så dukker der nye sygdomme op og nye problemer op, så egentlig er vi måske også lige vidt. Og det kan være, det er det samme, der sker i eventyrene, at hvis jeg kunne forsvinde ind i et af tegneserierne, eller at pludselig stå der sammen med Batman, eller leve i hans univers ind igennem filmen, og rykke derind med min tankekraft. Jeg tænder simpelthen mit tv, eller min iPad og min skærm, og jeg har så meget hjernekraft til, at jeg kan rykke mig selv ind i den kunstige verden, der er skabt, så jeg bliver en del af den, og den bliver virkelig for mig. Lad os bare antage, at vi en dag kan det, og jeg vælger så at forlade min sofa og gå ind i den verden. Hvad har jeg så gjort? Så har jeg bare ændret min tilværelse og gået ind i en anden tilværelse, som har sine problemer og sine ledelser, sine mørke sider, sine skurke, og den helt, jeg hylder så meget, står alene, skal løse det hele, og han er dybt tragisk, traumatiseret og har det hårdt med, hvad han går og laver. Man gør det gerne. Så skaber jeg en bedre tilværelse for mig selv, ikke nødvendigvis, men jeg skaber en alternativ tilværelse for mig selv. Det kan også være, det er noget rosenrødt, jeg går ind i. Et dejligt miljø, der virker paradisisk. Men i enhver paradis er der en slange åbenbart. Fordi så dukker der problemer op, og så er der noget nyt, der er på færde. Og så kan det være, at jeg vil flygte tilbage til tilværelsen, som jeg har nu, og sige, lad det hele bare være, som det er. Lad træerne stå der og blafre med bladene, uden at tale, og lad kattene bare miaue, uden at fortælle mig, hvad de tænker, og lad rosen og tulipanen bare afgive den duft, den har lyst til at afgive, uden at jeg kan tale med den eller røre ved den og få den til at afgive den. Men det kan også være, og vi er nødt til at prøve, det kan også være, at vi kan skabe nogle bedre tilværelser for os selv og for hele verden, ved at kunne lære og forestille os fantasiverdener og rykke ind i dem eller skabe dem omkring os. Jeg ved, det her lyder meget science fiction, og som noget, der er taget ud af tegneserieblader, der er det sikkert også, for det er der, jeg har inspirationen fra. Men den drøm er jo en drøm for os, for mange, også for mennesker i det hele taget, at vi faktisk begynder at erkende nogle ting, vi ikke kan i dag, om alternative tilværelser. At vi hele tiden har kunnet ændre dem, men vi har bare ikke kendt den, til den kraft, der kan gøre det. Vi har kun kunne gøre det i nogle øjeblikke, hvor vi simpelthen lukker af for omverdenen og går ind i os selv og fantaserer eller drømmer om noget, vi helst har set, vi var en del af. Og så pludselig er vi tilbage igen i den brændte, sodede verden af krig og ulykke og kamp og kriser og fattigdom osv. Men bare det, at vi kan gøre det i nogle øjeblikke, betyder også, at vi potentielt kan gøre det i et helt liv, så at fra det øjeblik, man ikke vil være her mere, eller synes, verden er ulykkelig, så kan man rykke ind i sin egen alternativ tilværelse og blive der og beskytte den og have den omkring sig. Men så sker der det, der altid sker, så er der nogle andre, der vil rykke ind i min tilværelse og begynde at destruere den for at lade deres fylde, for der er alligevel space er jo ikke ultimativ uendelig, men er begrænset i en eller anden omfang. Så når jeg skal have plads til at fylde med mit univers, så er der andre, der skal have den samme plads til at fylde med deres. Og pludselig så kolliderer de, og så bliver det en kamp om pladserne. Sådan kunne man også forestille sig, at det kan ende, at det bliver en ny kamp bare på et nyt plan, og hvor vi aldrig får fred. Selv når vi drømmer og lukker øjnene og er inde i den fantasiverden, så er det som om, den ikke altid helt er lykkelig, men det er som om, den tager os med i nogle forskellige stemninger og situationer, vi heller ikke gad være der. Det er jo ikke altid rosenrødt det hele, men det er som om, at der er noget i det, der er rigtig godt, og så er der lidt, der er rigtig skidt. Det er ligesom, når jeg har drømt om
den bedste kvinde og smukkeste pige, jeg vil være sammen med, og jeg er på rejse sammen med hende, og vi kan alt muligt, og vi har redskaber, og vi kan have flyvende biler, og vi har nogle magiske genstande, der kan gøre, at vi kan købe alt, hvad vi har lyst til, og vi er vildt lykkelige. Så pludselig, så vågner jeg op af drømmen, og så er smerten ved ikke at være i den mere, også noget af det, jeg har taget med mig tilbage fra den. Men eventyr er og forbliver den magiske verden for os, og for vores barnesind ikke mindst. Jeg tænker, det har også en værdi for os, i forhold til hele tiden at holde fast på vores barnlighed, på vores frisind, fantasifulde evne, på det, at vi er gode indeni, at vi gerne vil være gode indeni. Det hjælper eventyrene os til at huske på og mindes. Vi tænker også eventyrene i forbindelse med godt og ondt, og at det onde taber og det gode sejrer, og det har vi også konstant brug for at minde os selv og verden om. Så eventyrene har også en værdi for vores etik og for vores måde at gå til verden på. Derfor er de fortryllende og vigtige. Men lige til højre benet er jo, at eventyrene kaster skygger tilbage på vores eget liv. Ligesom historien med, jeg læste her fra den gamle indiske eventyrverden om stjernen, som var mor til solen, blæsten og månen. Der genkender vi os selv som søskende, og hvordan vi gør, får vi tilbage, og hvordan vi tænker, kommer retur. Så der er også praktiske elementer i eventyr, der gør, at vi så indretter vores liv eller handlinger, så vi helst ligner prinserne og prinsesserne, og at vi ikke rigtig ligner udyrene og de grådige, onde troldmænd og troldkvinder, og de, der pynser på ondt og taber det hele alligevel. Så der er også en praktisk funktion for det i den tilværelse, vi nu har omkring os, og som synes uforanderlig. Jeg mener ikke, at den er uforanderlig på nogen måder. Den er bare så statisk og så fast klistret til den måde, vi er på, at vi ikke kan rykke ud af den så nemt. Men det kan vi nogle gange via drømmene. De tager os jo med på rejser i andre universer, og de drømme har vi så konverteret til eventyr. Det vil sige, at vi drømmer, mens vi har øjnene åbne, og at vi fortæller de her historier, mens vi ligesom kan bruge tungen og talens kraft. Og på denne måde sætter gnister i hovederne på vores børn og børnebørn, som vi fortæller de her historier til, så de også begynder at se de her alternative verdener, som de ikke troede fandtes. Så i dag lever vi alle sammen i et multivers. Et univers, hvor vi er her, lige her og nu, og har det omkring os, som vi deler. Men så har vi alle mulige andre multivers. Mine børn sidder og ser anime, det kender jeg ikke meget til, men for dem er det et helt univers, de dykker ned i og kan tale med hinanden om, tale med deres kammerater om, de kan efterligne, og de kan føle sig lykkelige, som at være en del af noget større eller anderledes. For mig er det måske helteserier universet med Batman og Justice League og Asterix og Tintin, men det er ikke sikkert, det siger andre noget. Og sådan er vi alle sammen en del af mange multivers. Har man først set en film, hvor der er mysterie, eller hvor der er noget gysligt, jamen, så kan man jo ikke forsvinde fra den film fuldstændig igen. Den lærer sig og bliver som en del af en, som et univers, der har åbnet sig op for en. Man kan vælge at lukke af for mindet og ikke huske det igen, eller tvinge det langt bort ind i hovedet, så man ikke har det med sig hele tiden. Mens andre film, der vil man gerne hele tiden i berøring med replikkerne og adfærden og karaktererne og måderne at være på. Og film er jo også et slags eventyr, eller baseret på et slags eventyr, der er mere eller mindre lig vores tilværelse og verden. Jeg er simpelthen vild med eventyr, fordi de bringer os de her universer, jeg tror vi dybt har i os og trænger til. Men jeg er enig med de filosofer, der mener, at alt hvad vi frembringer, er en del af noget, vi allerede har forestillet os eller kender til i forvejen. Desværre kan vi ikke komme ud over den grænse, ikke sådan som det ser ud. Og jeg er enig med de, der gerne vil prøve at rykke ved grænserne og lade menneskene undersøge dybderne af sig og hvor meget vi selv kan skabe af de her universer, så de kan blive til virkelighed. Så de kan blive til byggeklodser omkring os, sådan i det virkelige liv. Så jeg kan forandre træerne og græsset og himlen og bygningerne og murstenene og bilerne og gøre dem til præcis det, jeg har lyst til,
og så kan min nabo gøre det samme med sine, og så møder vi hinanden ind fra vores egne verdener, som vi gerne ønsker det. Er det måske paradiset at komme derhen, hvor vi kan sådan noget under Guds nåde og glædelige opsyn? Og så er der en tredje gruppe, der gerne vil bruge eventyr og fantasi til at bekæmpe den guddommelige kraft og magt, så vi kan overtage guddommeligheden og selv blive guddommende i os selv. Og den tanke går langt, langt tilbage hos filosofer og mytologiske tænkere og mytologiske fortællinger. Og så er vi i strid og kamp med de her guder, for de vil holde os nede og holde os tilbage. Og det hele startede med, at mennesket røvede, eller ham, Tormetius, røvede ilden for menneskene. Han var en halv gud, halv menneske, og gav dem ilden, så de kunne starte deres civilisation. Og det er som om guderne holdt den tilbage. Den forestilling er der også, men hvorfor ikke tage imod den forestilling, hvor alt er mere i harmoni? Hvor vi både er her, og guden er her, og hvor guden velsigner, at vi rykker ind i de her fantasifulde universer og giver os plads til det og lader os opdage det. Vi skal bare anstrenge os, og vi skal bare rykke flere og flere skridt ind i videnskaben, så når vi måske til en fuldkommen version af os selv, enten i det her liv, eller i et kommende liv, eller i et andet univers, alt efter hvad vi nu er og bliver en del af. Nu har jeg for eksempel levet nogle fortryllende momenter her, og øjeblikke ind i mine egne tanker, hvor jeg simpelthen bare har nyt at fortælle og genfortælle, hvordan jeg ser eventyrene, og for mig har det været ligesom at være inde i et lille paradis, hvor alt bare under idyl, hvor der ikke er nogen bekymringer eller problemer, hvor den barske tilværelse ligesom er ophævet og forsvundet. Men nu er jeg ved at slutte, så vender tilværelsen tilbage, lige endelig jeg sætter en ny film på, eller en ny serie, eller læser et nyt eventyr, og på den måde bringer mig selv tilbage ind i den stemning, jeg helst gerne vil være en del af, den paradisiske, eventyrlige stemning.